Lørdag på Radio har fået fat i en forening, der hedder Folkebevægelsen Bekæmp Ensomheden, og jeg har fået fat i projektleder Marie Assehøj. Og I skriver her i jeres pressemeddelelse, at over 200.000 danskere føler sig ensomme, men når man i officielle tal, så siger man jo, at vi er verdens lykkeligste folk. Hvordan kan det så foregå? Ja, altså ensomhed er jo en helt naturlig følelse, som rigtig mange af os støder på indimellem. Men alligevel så får den altså lov til at sætte sig fast hos nogen og virkelig få stor betydning for deres livskvalitet. Og det er den gruppe af danskere, som vi rigtig gerne vil gøre noget for. Det kan skyldes rigtig mange ting. Det er en meget kompleks størrelse, følelsen af ensomhed. Og vi ser den også på mange forskellige stadier i livet og i mange forskellige livssituationer, hvor man er i større risiko for at komme til at føle sig ensom. Det kan blandt andet være sådan noget som, hvis man er uden for arbejdsmarkedet, eller man bor alene. Altså vi ser jo faktisk en stigning i antallet, der bor alene. Og ikke bor sammen med andre, for eksempel. Så det er, jeg kan forstå. Ellers plejer man altså at høre, at det er pensionister, der sidder der ensom på plejehjemmene, men det er altså meget mere omfattende, end man går og tror. Ja, altså det, som vi ser, det er, at altså, det er også i den ældste ældre gruppe, vi ser en højere andel, men faktisk også blandt de unge. Det er de to grupper, vi ser den største andel i, og det er noget af det, som vi rigtig gerne vil med den her kampagne, som vi kalder Danmark spiser sammen. Det er jo også at få sat ensomhed på dagsordenen og få noget mere viden om det, fordi man kommer tit til at tænke på ensomhed som netop at være alene. Det handler også om, at man faktisk godt kan føle sig ensom, selvom man er sammen med andre. Og vi ser, at der også er en stor andel af unge, der føler sig ensomme. Men en helt folkebevægelse, er det ikke lige lovligt stort? Jamen, vi har lavet en folkebevægelse, fordi at vi rigtig gerne vil mobilisere mange kræfter til det her. Det er netop en kompleks størrelse, og ikke noget, som rigtig mange af de organisationer, der er med i folkebevægelsen, kan løfte alene. Altså, der er flere, altså sådan nogle som Røde Kors og Ældresagen, og det sociale netværk, Ventilen, en masse væresteder, som hvor man kan komme og være. Der er mange af de her organisationer, som har arbejdet med aktiviteter, til at nedsætte ensomheden i Danmark. Men det er rigtig svært at gøre selv, hvis man ikke ligesom spiller på flere heste, eller hvad man kan sige. Vi arbejder også rigtig meget for at få kommunerne med. Det er også noget med ligesom at få kontakt til alle de organisationer, som møder de folk, som føler sig ensomme, og det kan jo være rigtig svært, hvis de sidder rigtig meget derhjemme. Så det er også noget som boligforeningerne og kommunerne ikke mindst, de er også rigtig vigtige. Og så er det jo fordi, at vi rigtig gerne også vil mobilisere danskerne, altså dig og mig og os alle sammen til at række ud og blive bedre til at invitere ind i stedet for altid at regne med, at folk de nok helst bare vil være i fred. Men har vi tid til det? Det er ikke folkebevægelsens job at vurdere, tror jeg. Altså, jeg tror, at vi alle sammen kan gøre lidt, og hvis vi alle sammen gør det, så tror jeg, at det kan rykke rigtig meget. Det handler også om bare folk i vores nærmiljø på vejen og vide, hvad der sker inde på den anden side af hækken. Gør det ondt at være hjælpsom? Om det gør ondt at være hjælpsom? Ja. Det gør det i hvert fald ikke for mig. Det har jeg ikke hørt om. Nej, jeg skulle bare, fordi jeg synes mange gange, at folk går forbi i tavshed og kigger den anden vej, hvis de synes, der er noget ubehageligt. Det var derfor, jeg kom til at tænke på, om det gør ondt. Ja, præcis. Men jeg tror nemlig, at det er noget af det, som vi rigtig gerne vil sætte på dagsordenen. Det her med, at vi måske har lidt en forventning om, at folk de gerne vil være i fred. Eller vi tror, at de gerne vil være i fred, men at man på en fin og måske også lidt vedholdende måde sagtens kan spørge og så selvfølgelig respektere et nej, hvis folk ikke har lyst. Det skal man jo altid gøre, men om ikke andet så bare spørge med. Vi har fokus på følgeskab i år, kalder vi det, og det handler lidt om at tage hinanden under armen og komme hen til de her spisefællesskaber. Altså det er noget af det, som rigtig mange af organisationerne har erfaring med, virker, at man kan gå ud af døren sammen med en, og man kan komme ind i et nyt fællesskab sammen med en. Det hjælper bare på
at få sig taget sammen til at gøre det, og så ikke at skulle gøre det alene. Jeg kunne se, at sidste år havde I 500 arrangementer. Hvordan klarer man det? Er det med frivillige, eller hvad dansk? Der er rigtig mange frivillige kræfter i de arrangementer, og det handler også lidt om, at der er rigtig mange frivillige kræfter i de organisationer, som er med i Folkebevægelsen mod ensomhed, men der er i det hele taget jo også mange private borgere, som åbnede deres hjem op, og det vil vi jo også lægge op til i år, om man synes, at det kunne være rart at invitere naboen på kaffe, altså bruge det som en anledning, måske endda en opgang, finde ud af, hvem det er, man bor i nærheden af, og række ud og spørge, har I lyst til at mødes? Det behøves ikke at være en hel middag eller noget meget sådan omfangsrigt. Det kan også bare være nede i gården, eller at man siger, at I der er Danmarks spiser sammen i uge 17, vi synes, at vi skal mødes og drikke en kop kaffe. Men jeg tænkte på, at nu skulle jeg være lidt morsom, altså til det her arrangement at spise sammen, så må det altså tilladt at spise med mad, eller tale med mad i munden? Det er i hvert fald ikke noget, vi går op i Folkebevægelsen mod ensomhed, om man gør. Nej, okay. Vi ved, at der er mange af organisationerne, der planlægger forskellige ting til nogle af de her arrangementer for at hjælpe samtalen på vej. Og det kan være lege eller et lille samtalekort, eller i det hele taget bare det her med at være involveret i måske at lave maden, eller dække bordet, eller hente vandet, eller at man får en lille rolle. Det er lidt forskelligt, og det står også inde på vores hjemmeside, danmarkspisersammen.dk, når man læser om et arrangement, hvad det indeholder, så at man selvfølgelig ved, hvad det er, man går ind til, og man kan for eksempel være frivillig, hvis det er det, man synes, der kunne være rart at være. Hvad serverer I den her i 25. april? Alt muligt forskelligt. Jeg har ikke overblikket over, hvad der bliver serveret til alle de mange hundrede arrangementer, som der bliver arrangeret. Og som sagt, så er det også danskerne, der kommer til at åbne deres hjem op, og det er helt op til dem, hvad der bliver sat på bordet der. Okay. Ja. Jeg kan i hvert fald se, at I er lidt heldige. Der er mange forskellige, både private og ikke private foreninger og organisationer, som støtter jer. Jeg kan se næsten op til 70. Hvad skyldes det? Er I gode til at fundraise? Eller? Jamen, Folkebevægelsen mod ensomhed er jo et netværk for organisationer, som gerne vil gøre en ekstra indsats mod ensomhed. Så det er det, de gerne vil, de her organisationer. Det er derfor, de er gået med i det. Og så er det fordi, at de også synes, at det er vigtigt, at vi løfter det her sammen. Fordi det kun er i fællesskab, vi kan komme ensomheden til livs. Altså netop apropos det, vi snakkede om til at begynde med. Altså det er et komplekst problem, og der er mange årsager til det. Og det kan både være noget i forhold til kulturen, hvordan vi sammensætter vores fællesskaber og arbejder med at holde dem åbne og ikke lukker som os selv. Men det er jo også i høj grad de steder, hvor der er tilbud og steder, man kan komme, hvis man føler sig svært ensom, og hvor der netop er rum til og tryghed til at måske igen at øve sig i, hvordan man opbygger sociale relationer. For hvis man har været følt sig ensom længe, så kan det være svært, så er det rigtig rart at være et sted, hvor der er rum for det. Jeg kan se, at I har nogle ambitiøse planer. Allerede om 3 år, så vil jeg have halveret de her 200.000 til kun til halve. Ja, det er vores ambitiøse vision at arbejde mod det, og det gør organisationerne jo ved at gøre den her ekstra indsats mod ensomhed. De arbejder alle sammen med bekæmpelse af ensomhed på hver deres måde i forhold til forskellige målgrupper eller i forhold til fokus. Ja, det kan både være på forebyggelse og børn og unge siden, men det kan også netop være det her med det tilbud, som jeg nævnte før. Er det nu det her sådan halvvejs privat, eller hvad man skal sige, frivilligt, men er det noget, kommuner og stat burde se lidt nærmere på? Ja, altså vi gør meget for at få kontakt til kommunerne, og vi har også 10 kommuner med i Folkebevægelsen nu, som alle sammen gør et stort stykke arbejde i forhold til at arbejde med ensomhed, så det er bestemt noget, der også bliver sat fokus på i kommunerne i disse år, altså i forhold til, hvad deres rolle kan være i det her, og de har netop en kontakt med borgeren, som mange af os andre ikke nødvendigvis har, og kommer ud i hjemmene og kan bidrage til at få sat fokus på det her, og også snakke med folk om, jamen, kunne der være noget, som der kunne være interesse for den enkelte i forhold til måske at komme ud af døren. Vil I invitere borgmester til at spise med? Det plejer altså at give nogle gode bedre i pressen. Altså, det er jo
blandt andet Københavns Kommune, der står bag en af de store fyrtårnsmiddage, som er det, vi har fem af, som vi arrangerer i henholdsvis København, Aarhus, Esbjerg, Nyborg og Aalborg. Og der er Københavns Kommune med til at arrangere et arrangement, og jeg er ret overbevist om, at der også kommer en borgmester på besøg der. Okay. Jeg kan forstå, at det er DGI-byen her i København fra 18 til 21. Det er nemlig rigtigt, ja. Der er det store fyrtårnsmiddag den 25. april, og man kan allerede gå ind og tilmelde sig nu inde på hjemmesiden. Man skal købe en billet på Billetto. Det koster 50 kroner, og så er der middag og forskellige aktiviteter, og man kan også, være med til at arrangere det, hvis man har lyst at melde sig som frivillig. Er der nogen, man kan ringe til, hvis man ikke lige har adgang til en VVS-adresse og mobiltelefoner og computer? Mit nummer står i hvert fald inde på hjemmesiden, hvis okay. man går derind. Så jeg snakker der med borgere hver dag. Okay. Hver dag. Og det er 3xdanmarkspisersammen.dk. Ja, det er jamen, det nemlig. Gå derind, se om der er noget, og opret gerne et arrangement for jeres opgang eller naboen, eller vis, at de støtter op om at bekæmpe ensomheden. Jeg vil sige tak, fordi vi kunne få lov at interviewe dig, og ønsker jer rigtig held og lykke med arrangementet. Jeg håber, der kommer 100 vise her den 25. april. Tusind tak skal du have. Tak fordi jeg måtte være med. Ja, det er...